Vi drog til det vilde vesten for at finde min forfader, Tennessee Kid Cooper. Han var en legendarisk lovløs, hvis bankrøverier er blandt de mest dristige i Cooper-slægten. Da vi ankom, tog det lidt tid at finde ham. Men vi fandt ham. I fængsel. Hans anholdelse skyldtes den lokale sheriff, der havde fejret det med at hænge billeder af sig selv op i hele byen. Han må være selvglad. Vi skulle have Tennessee ud af spjældet. Efter nogle rasende beregninger besluttede Bentley, at det nok var bedst at arbejde indenfra. For første gang i min karriere skulle jeg lade mig blive anholdt. Det var noget af en udfordring. Skal jeg anholdes? Jeg stoler på dig, Bentley, men jeg ved ikke helt, om jeg skal arresteres her. Beklager, Sly. Det er den eneste måde, vi kan nå frem til Tennessee-tiden på. Der er bare et problem. De har anbragt Kid Cooper i fløjen med maksimal sikkerhed. For at komme derind, skal du blive en rigtig lovløs. Så du skal opbygge dig et ry, før de får kløerne i dig. Ellers ryger du ind til de almindelige indsatte. Mener du som cykeltyve og skovsvin? Det sker ikke. Ja, heromkring er der nok nærmere tale om høtyne og tobaksbytter, hvis du forstår. For det første, hvorfor prøver du ikke at skamfere alle plakaterne af sheriffen i byen? De burde sætte en kaktus under hans sadel. Er du med? Fordi vi er i det vilde vesten. Nå, men nu er du i hvert fald i gang. Find en plakat, tegn på den og kom videre. Ligesom i folkeskolen. Smad og blot slej. Ikke til salg. Det er ynkelig grønskolding. Helt ærligt. Jeg tror, ham maleren fik ondt i øjnene af at se på ham. Han kommer til at have den der. Lad os håbe det. Det hedder forfalsket tapperhed. Hvis jeg var lige så hyggelig som ham her, ville jeg ikke hænge mit billede op overalt. Det kører for dig, Sly. Bare jeg må rive dem ned. Her er vestens svikling. Der er slet ikke ord for den slags selvglæde. Det ser godt ud. Det er en forbedring. Den her kalder jeg bruteskyt. Hvilken slags sheriff sætter plakater op af sig selv? Jeg elsker en udfordring. Jeg kalder det taber med blikstjerne. Han må være en rigtig egotriber. Jeg tror, du allerede kan betegnes som ballademagersleje. Det er gennem Volverklæde. Jeg finder den kunstnertype og sætter tommelskruerne på. En på hver finger. Det her skal nok give ham knop og slag. Er du klar til fase 2? Selvfølgelig.
Sheriffen er tydeligvis glad for slikkepinde, men hans yndlingsslags er de særlige fra Cuba og skal specialimporteres. De skulle smage af ris og bønner. Ider! Klamt! Enig. Men hvis vi rydder hans lager, skal han vente i 2 uger på den næste forsendelse, og det burde irritere ham. Murray ville garanteret elske den slikkepind. Hey, du virker lidt for begejstret for at få mig sendt bag trammer, Bentley. Det er en del af arbejdet, Sly. Forresten, hvis ikke du har lagt mærke til det, er Sheriff Toothpick sin egen største fan. Faktisk ser du, at han holder en festival for sig selv, og den er i fuld sving. Hvis du piller banneret ned, er det sikkert den sidste dråbe. Jeps, lad os lave regnvejr på en skovtur. Okay, jeg skal bare op til det banner. Langt ud af en holder en selvhyldest festival for sig selv. Okay, her er banneret. Skal bare give sikkerhedsnåle fri. Skyd ikke, drenge! Du har lige reserveret et langtidsophold. En som en klippe. Howdy. Howdy selv. Det ser ud til, at I har fået gamle Toothpick helt op at ringe. Jeg kan lide det. Har du et navn? Det er Sly. Sly Cooper. Hør, Seneca. Du skal vide, at jeg ikke bryder mig om folk, der bruger mit slægtsnavn. Ho. Jeg sværger. Det er rigtigt. Jeg kan forklare. Snak er ikke en spytklat værd. Du kan bevise, at du er en Cooper værd for os. Ud herfra. Klart. Min ven Bentley arbejder på det. Håber jeg. Sly, tryk på fint. Sly, du er nødt til at finde vej ned til bunden af tårnet. Sly, så er det nu. Brug kuglen til at smadre døren med og få tænde sig ud. Okay, kid. Pas på. Sådan! Så er pausen vist slut. Sly, du får brug for Tennessees hjælp med dynamitkassen, så I kan sprænge ydermuren. Behøver jeg at sige, at du skal sørge for, at han undgår ild og den slags? Og kugler? Naturligvis. Tak, Bentley. Hvem er det, du ævler med, Sønneke? Jeg har en dims i øret, så jeg kan tale med min ven. Og nu siger han, du skal bære noget dynamit, så vi kan sprænge porten væk. Helt klart. Jeg hører også stemmer, der siger, jeg skal sprænge ting i luften. De har altid ret. Lad os komme i sving. Hey, det ser ud til, at nogen har forsynet Toothpick med ny teknologi. Det er et udfaset carmatrix-sleje. Berøring betyder død på stedet. Skift til din fængselsdragt og prøv at bruge kuglen på en ny måde. Tryk på R2-knappen for at komme op på den. Du
kan vist bevæge den rundt ved hjælp af venstre pind. Så bliver jeg bare lige ved at lade, som om jeg ikke har dynamit nok til at springe mig til dommedag. Så den barberet. Lad os fortsætte fremad. Tilsyneladende en form for låsemekanisme, og den klods der er nøglen. Så du skal bare finde ud af, hvordan du får den derind. Hvad kan du fortælle mig om Sheriff Toothpick? Toothpick? Den luskede gyttespreder er værre end tusind danser med sand på. Og så gav han mig skylden for et guldtyveri og snuppede det hele selv. Jeg ved det bare. Det er mig, der skal slæbe dynamitten. Jamen, lad os se på det. Jeg bliver jo ikke yngre. Jeg vidste, du var en Cooper, da jeg så dig første gang. Tak, men Tennessee, vi skal afsted nu. Er du klar? Nej, jeg ved ikke. Wow! På en eller anden måde formåede vi at finde tilbage til skjulestedet. Da vi nåede frem, fortalte Tennessee os hele historien. Han havde planlagt sit livs største bankkup, der skulle gå over i Cooper-historien som et sandt mesterværk. Men den mystiske nye sheriff havde anholdt ham, inden Tennessee nåede frem til banken. På mystisk vis blev kuppet alligevel gennemført, og alt bankens guld blev stjålet. Tennessee blev sigtet for kuppet, selvom han allerede var i fængsel, og guldet blev aldrig fundet. Han havde selvfølgelig en kraftig mistanke om, at det var Sheriff Toothpick, der selv stod bag kuppet og havde givet Tennessee skylden. Og det viste sig at være rigtigt. Bentley havde held med at finde masser af information om sheriffen. Selvom han havde ændret sit udseende en del, var Toothpick en grum gangster fra Østeuropa. Ifølge oplysningerne havde han elsket to ting som lille. Guld og westernfilm. Efterhånden havde han specialiseret sig i guldteorier, og på et tidspunkt stod han bag en række store kup rundt omkring i verden. Men han forsvandt pludselig. Rygtet sagde, at han altid havde set sig selv som en pistolsvingende tosse, og det så ud til, det var sandt. Han var skydegal, så vi var nødt til at være meget forsigtige, hvis vi ville forsøge at stjæle guldet tilbage og genoprette Tennessee Kid Coopers ære som den største lovløse i det gamle Vesten. Okay, punkt 1 på dagsordenen er at få Tennessee skyder tilbage. Nu er der jo kun en enkelt skyder. Jeg er opgraderet. Men ja, jeg skal have mit jern tilbage. Aftale. Ifølge mine kilder fik Toothpick lukket en gammel guldmine for lang tid siden, fordi den var usikker. Han har faktisk lavet den om til et stort lager for sine 20 koster, inklusiv Tennessees revolver. Vi må være forsigtige på denne opgave, så folk ikke bliver mistænkelige. Iført en mesterlig forklædning vil jeg skygge Toothpick til minens indgang og markere den med en sender. Murray, du kan så bruge din modtager til at finde dig hen. Toothpick har garanteret sikret indgangen, så vi skal være snedige for at få den åbnet. Så snart vi har fået adgang, kan Tennessee smutte ind og hente sine skyder. Lad os så komme i gang. Ingen, der finder den nær indgang. Så skal der kukke lures. Det er mit guld! Okay,
der skal vist åbnes en dåse hacking. Gar, skorpioner! Hey, hjælp! Lisa! Ryk dig, kavaleriet er på vej. Bare rolig, Bentley. Jeg har min insect spray lige her. Sikkerhedssystemet, dit spil er hacket. Stærkt, Murray! Okay, Tennessee, nu er det dig. Knap muldyret. Jeg er tilbage hurtigere end en klapperslange med hjemve. Hey, venner! Den her dør er... Fantom! Yeah! Der er min skyder! Nemlig! The Kid er tilbage igen! Okay, nu skal jeg lige lære den blå hævner at kende igen. Lad mig nu se. Jeg skal holde L1-knappen nede for at sigte. Når først jeg sigter, kan jeg bruge den højre pind til at styre sigtekornet med. Jeg affyrer ved at trykke på L1-knappen. Nå ja, så var det helt tilbage til mig. Jeg må hellere sætte fod på kedlen, før Toothpick opdager noget. Hvad må en gamle Toothpick have gang i hernede? For dalen! Den gamle dør der kommer til at kræve min lynskudsteknik. Først holder jeg R2-knappen nede for at bruge lynskudsteknikken. Bagefter kan jeg bruge den højre pind til at bevæge markøren med og sigte på flere mål. Så slipper jeg bare R2-knappen for at skyde dem. Jeg kan kun bruge lynskud, når mit kuberfokus er fyldt op. Den her er svær. Jeg skal ramme alle låsene samtidigt. Så jeg går ind undercover og får kontrol over situationen ved at introducere min hjemmebryggede Sasa Paril for stamkunderne. Dit overskæg virker... større. Hvad har du fodret det med? Hør nu efter, Sly. Du skal ind gennem det vindue, og så finde vej hen til ventilationssystemet. Imens får jeg håndlangerne indenfor lakket så godt til, at de ser dobbelt indtil de går omkuld med et brag. Når du har sat den fjernstyrede bil ind i skakterne, tager jeg over og styrer den hen til Toothpicks kontor. Du har ikke tænkt at beholde det overskæg bagefter, vel? Med jalousi er sådan en grim følelse, Sly. Se dig for, Marker. Har ser ret barskt ud. Det skal jeg nok. Vi ses derinde.
aften. Jeg har hørt, at dette etablissement desperat mangler en talentfuld udskænkningsmester. Jeg har Sasa Paris. Okay, hør så her. Min makker har et S oppe i ærmet. Så vi satser snart hele puljen. Det her trumfkort ved Nusekuber og resten af hans røveriske slag. Vi skal lære dem, at man ikke kan hive i klapperslangens hale, uden at blive bit. Bagefter læser vi toget færdigt og sætter kursen stik ud af den gudsforladte flække. Når vi får det her bytte med tilbage til nutiden, kan jeg, Toothpick, have milliarder på løbet. Upsi. For pokker, Bort. Pas lige på med, hvor du peger den ting. Snakker du til mig? Rolig, Bort, rolig. Undskyld, jeg mener ikke noget med det. Det var ikke godt. Toothpick har vist slået kløerne i en smuk dame. Du milde muldvarpeskud. Det er ikke en dame, det er Carmelita. Hvad laver hun her? Kender du hende? Det er jeg bange for. Der er noget helt galt her, Tennessee. Men pyt med kvantefysik. Vi må redde hende. Du er den, der hurtigt skal komme derhen. Jeg finder Sly og Murray, så møder vi jer med vognen. Bare kom afsted. Pyt, det er jo faktisk meget sjovt at redde smukke damer. Skarpe tunge kan skære i læder. Usle kujoner! Er I bange for at slås mod mig som mænd? Jeg sværger, når jeg slipper fri her. Ingen grund til at hisse sig op, lille dame. Åh, klykke, klykke, små tår. Nå, bare ned turen! Jeg kommer, Brynden Carmelita! Det skal du ikke bekymre dig om, frøken Carmelita. Alt er under kontrol. Hvem er du? Mig en fornøjelse, frøken. Jeg hedder Tennessee Kid Kid. Lad mig gætte. Du er en Cooper, ikke? Jeg vidste det. Jo, frøken. Bentley sagde, at du... Og ikke mere, frøken. Politiassistent Fox. Er Bentley her? Tja, det ser ud til, at de er lige bag os. Carmelita, skønt, at du er okay. Den bagstræberiske lille... Mange tak for hjælpen, politiassistent Fox. Jeg skal lige have de her lømler over til fængslet, så er jeg tilbage straks på 0,5. Og hvis I lider af samfundsfølelse, kan I jo bare vælge jer selv. Selvom jeg gerne vil se Sly i en celle, skal ingen kidnappe politiassistent Carmelita Fox og slippe afsted med det. Det inkluderer vel også at binde hende til en løbsk diligence? Så, jeg er ikke i humør til rapkæftighed. Og er du klar til en mission mere, Tennessee? Ja, frøken. Jeg mener helt klart politiassistent Fox. Floden er farlig, men den vil føre os tilbage til fængslet. Jeg tror ikke, de regner med, at vi kommer fra den her side. Er du klar til det, frøken Fox? Politiassistent Fox, men kald mig Carmelita. Tak fordi du reddede mig. Det var så lidt. Politiassistent, er du en eller anden slags sheriff? Hvordan havnede du sammen med Sly? Det er en lang og kompliceret historie. Lige nu skal jeg have reddet den haletrold, så jeg kan hænge ham i den. Jesus, du er ilter! Du minder mig om den her pige, som jeg... Hvordan er fængslet egentlig? Det brænder meget.
i hvert fald. Strålende. Vi skal afsted. Tennessee, der kommer flere vagter bagfra. Du fortsætter, så dækker jeg dig herfra. Carmelita, er du okay? Ja, men ikke på grund af dig. Med det, du gjorde, burde jeg lade dig sidde i det bur, Sly Cooper. Jeg ved det. Hør, jeg kan forklare det hele. Hvis det ikke var for denne elegante og charmerende gentleman, ville jeg slet ikke være her. Åh, mander. Elegant og charmerende? Seriøst? Hør, Carmelita, jeg ved. Drop det, Sly. Jeg vil bare gerne vide nu, hvordan jeg kommer tilbage til Paris. Jeg var faktisk mere nysgerrig efter, hvordan du havnede her, Carmelita. Men venner, hvor er vognen? Vi må finde den senere, Murray. Nå, hvad var det, du sagde, Carmelita? Det er en lang historie, Bentley. Du kan høre den, når vi er på vej. Da jeg så den arrogante lille, den løgnagtige tølper, jeg burde have bundet hans hale rundt om halsen på ham. Jeg skulle have plukket det selvtilfredse smil af hans læber. Jeg burde nok bare fortælle historien færdig. Da Cooper-banden slap væk ved museet, besluttede jeg mig for at snuse lidt rundt på egen hånd. Jeg havde efterforsket salget af stjålne antikviteter på det sorte marked, men jeg havde ikke troet, at den tvetungede haletrol var involveret. Jeg gik rundt om et hjørne og stødte lige ind i en stor bunke stjålne skatte, lige midt i museet. Og for at gøre det endnu værre, stod Cyril Le Paradox og var i gang med at læse dem af. Jeg kunne ikke tro det. Milliardæren og mæcen for museet stod bag det hele. Jeg blev så paf, at jeg ikke nåede at reagere, før hans folk havde omringet mig. Den slimede, oversagede gnom kastede mig ind i en eller anden fæl maskine. Og før jeg ved af det, løber jeg og leger cowboy i det vilde vesten. Tidsrejser. Det var helt skørt. Ja, Le Paradox havde siddet inde, da han var yngre, men han havde holdt sig på den rigtige side af loven siden da. Han var bestemt ikke på Interpols liste over mistænkte. Der gik rygter om kilden til hans rigdom, men der var ingen beviser. Nu vidste jeg, at jeg havde løst mysteriet. Og selvfølgelig var Cooper og hans venner indblandet. Det overraskede mig ikke. Loppesækken kom med en eller anden lam historie om at måtte røve museet for at redde fremtiden, men jeg havde hørt nok på hans løgne. Jeg måtte tilbage til Paris, men den tusse til Toothpick havde stjålet Murrays vogn med Bentleys tidsmaskine ombord. Jeg havde endelig opklaret sagen, og nu var jeg fanget i denne her stykkesky sammen med Cooper-banden. Ja, jeg ved ikke, hvad der var værst. At jeg ikke kunne anholde det usle stinkdyr, eller at jeg var fanget her med den usle ringhale. Det eneste plus i hele denne misære var, at Coopers forfader i det mindste var en gentleman. Okay, takket være mikrofonen i Toothpicks kontor, ved vi nogenlunde, hvad der foregår. Toothpick vil flytte det stjålne guld ud af minen med sit specialbyggede tog. Desværre er det tog nu også blevet turboladet med vores vogn. Behøver jeg sige, at vi bliver fanget i tiden, hvis ikke vi får den tilbage? Men altså, det er umuligt at nå hen til toget, mens det er i minen. Toothpick vil have streget med sikkerheden, siden vi slap væk, så der vil helt sikkert vrimle med vagter. Vi må angribe toget, mens det kører. Men først skal vi indhente det, og det gør vi ved at omlægge dets rute. Jeg har kigget på banenettet, og jeg har konstateret, at der er tre nøglekontakter, vi bliver nødt til at skifte. Toothpick har betroet nøglerne til sine tre stærkeste lakajer. Wildman Wiesner, Frenchy Lestache og Red Eye Rubbles. Og de fyre har oven i købet nøglerne på sig døgnet rundt. Den gode nyhed er, at der er en række konkurrencer til Toothpicks hyldesfestival, som de alle tre vil deltage i. Murray, jeg tillod mig at melde dig til konkurrencen i næveslagsmål.
Wildman er forsvarende mester, og han vil helt sikkert have nøglen på sig. Sly, jeg håber, du er hurtig, for du skal konkurrere i det mest korrupte kapløb i Vesten. Toothpick 500. Frenchie er den forsvarende mester, så det er helt sikkert hans tid, du skal kæmpe for at slå. Carmelita, du skal møde Red Eye i skydekonkurrencen. Som forsvarende mester holder han trofæet tæt på sig med den tredje nøgle i. Lad os nu komme afsted. Der er ingen tid at spille. Okay, jeg tager efter i Miami. Det her er Toothpicks årlige klammerikonkurrence. Der er ingen regler, men hvis du vil have chancen ud i mesteren, skal du kæmpe dig hele vejen op ad ranglisten først. Det ser så ud til, at vi er en klog. Det er lidt nok, for ved du hvad? Du siger det ikke! Jeg er til rock og rull! Lille dame, jeg ved, du ikke er kommet her for at skyde, for ikke engang mændene her omkring kan hamle op med mig. Det kan jeg se. Der er ikke meget at komme efter. Men jeg forstår, hvis du er bange for at tabe. Jeg har lige vundet konkurrencen, så du kommer for sent. Men ved du hvad? Vi laver en aftale. Så skal du nok få chancen, min lille blomst. Hvis du kan vinde over mig, får du mit trofæ. Og hvis du taber, så skal du give mig et kys. Hvad siger du så? Hans ånde lugter af gærede gymnastiksko. Vi har ikke noget valg, Carmelita. Okay, det er et vædemål. Forbered du dig bare på at overrække trofæet. Og begynd du bare at spidse læberne allerede. Han får sig en behagelig overraskelse. Hey! Det sker bare ikke. Det må være trolddomsværk. Det eneste, der forsvinder, er dit trofæ, Red Eye. Sådan der, Carmelita. Tag så nøglen.
Okay, ørerne denne vej. Vi har ikke så meget tid tilbage til det her, så vi har ikke tid til at fjolle rundt. Toothpicks guldtog kører allerede på skinner, og med vores vogn som motor er det næsten umuligt at stoppe. Heldigvis fik Tennessee afledt toget fra sin rute, så nu har vi en chance for at fange det. Du, Murray, skal starte med at skaffe vores vogn tilbage. Den er placeret bagerst på toget, hvor den fungerer som en slags turboraket. Du får brug for alle dine kampevner bare for at nå hen til den. Tricket er, at den er sat fast med nogle særlige magnetiske låse, som kun en stærk fyr som dig kan ødelægge. Når vognen er fri, kan du overtage toget og samle os andre op, når vi har klaret vores opgaver. Carmelita, du og jeg tager os af de næste vogne. Du må dække mig med dine uforlignelige evner med et skydevåben, mens vi bevæger os frem. Det bliver ikke let. Det vrimler med vagter på toget, og det vil skyde efter os begge. Vi skal frem til en computerterminal nær midten af toget, hvor jeg vil udøve en smule hacking. Som vi allerede ved, hader Toothpick højfrekvente lyde. I særdeleshed fløjter, så jeg vil omdirigere strømmen og overtage styringen af togets dampfløjter. Noget siger mig, at det bliver nyttigt, når vi når frem til ham. Sly og Tennessee, så er det jeres tur. Vi skal dække alle de flugtruter, så vi er sikre på at fange Toothpick. Sly, du dækker oven på togvognene. Tennessee, du går igennem togvognene. Vi burde også kunne finde et guld på vejen. Du får helt sikkert brug for at svinge pistolen. I burde nå frem til motoren nogenlunde samtidig, hvor I så kan overvinde Toothpick sammen. Resten af os indhenter jeg i vognen. En sidste ting. Husk, at vi er et hold. Det er kun som hold, at vi kan klare os igennem den her udfordring. Alle skal udføre deres del af planen til punkt og prikke, hvis vi skal have vognen tilbage. Stjæle guldet og stoppe Toothpick. Lad os så komme afsted. Få betalt for at stjæle det guld, jeg skulle have taget. Jeg skal nok få tørt det smil af Toothpicks fjæs. Hvorfor får du ikke din knoglede mås herned og tager dine tæv som en mand, sheriff? Jeg siger dig, Tennessee Cooper. Han
presser dig ned i det dybeste fangehul, jeg har. Og så smider jeg nøglen væk. Så giv dig op, Toothpick. Den fede dame har sunget, og du er færdig. Min pistol. Nej! Tak, Kid. The Paradox skal også hilse. Adios, idiot. Rolig, mester. Jeg ordner det her. Det er helt slut, Cooper. Pas det fange på sin slag. Pas på laserne, slag. Hvorfor skal alle altid bruge laser? Det er helt slut, Cooper. En mand, der snakker meget. Lad os se, om du kan klare min dynamik. Jeg skal fokusere. Din er loppet på en varm plads. Det sniger i mine ører! Hvem har sendt for de fløjter? Nej, pas på kuglen! Hop over de skypumper, Sly! Jeg kan ikke hoppe over de skypumper. Jeg må undgå dem. Murbrækker. Jeg kan ikke hoppe over de skypumper. Jeg må undgå. Bentley. Nej, Sly! Toget! Det kører mod en ødelagt bro! Det var vel næppe en del af planen. Sly, du skal væk fra toget! Hop over på vognen! Murray, brems! De virker ikke, og jeg kan ikke slukke raketterne! Hvad? Bognakker! Kalder I det her en plan? Jeg vidste, det var en dårlig idé. Jeg vidste, jeg skulle være taget tilbage til Paris. Det er for ringe, at det skal ende sådan her. Hvad i hede hule er det, de laver? Jeg stod lige og tænkte på, hvor det guld var blevet af.
Bentley! Beklager, Murray. Det skal virke. Og min halskæde! Det er alt eller intet! Det føltes som i slow motion, mens vognen drattede ned i kløften. Tanken om, at vores eventyr var slut, fløj gennem mit hoved, mens jeg gjorde mig klar til nedslaget. I desperation greb Bentley fat i den halskæde, som guruen havde givet Murray, og satte den ind i tidsmaskinen. Han reddede vores liv, men vi anede ikke, hvor vi var på vej hen. Vi holdt fast, mens vognen blev suget gennem ormehullet, og den tumlede rundt som en prop i havet. Hvor må vi ville lande? Og ikke mindst, hvornår?